Jeg tror, hvis jeg skulle sådan sige nogle ord, når jeg tænker fremtid og utopi, så er det decentralisering, selvorganisering og meget mindre specialisering. Og det handler alt sammen om, at vi skal genetablere magten over vores eget liv. Ikke så meget på individbasis, men på lokalsamfundbasis. Jeg tror, magten over de der hverdagsbeslutninger, magten over, hvad vi bruger vores hverdag på, den skal tilbage til vores lokalsamfund. Så den måde, vi agerer og arbejder i verden på og er i verden på, er til fordel for vores samfund. Netop, det skal ikke være det der lønarbejde, men netop, jamen, hvad har vi brug for som lokalsamfund? Hvordan trives vi? Den magt skal tilbage til folk. Specialisering er ligesom sådan en keyword i det her kapitalistiske samfund, ikke? Som også er med til at tage magten fra os. Hvis man bor i København, ikke, så har man ikke styr på, hvad sker der med ens spildevand. Man ved ikke, hvordan det bliver behandlet. Man har ikke nogen magt over at få rent drikkevand ud af vandhanen. Det mad, man får, er fra et supermarked med sådan et eller andet kæmpestort, komplekst indkøbssystem. Vi har så lidt magt over de infrastrukturer, der faktisk gør, at vi kan opretholde vores liv. Og det tror jeg er med til at stoppe os fra faktisk at handle forandrende, handle revolutionært, fordi vi har så lidt magt over de der små hverdagsbrikker, som jo faktisk er det, der gør, at vi kan leve som mennesker og have gode liv. Så jeg tror rigtig meget på, at vi skal tage den magt tilbage. Og med det kræver så også, at vi arbejder, eller vi har mindre lønarbejde, eller ikke noget lønarbejde. Så vi har tid til at lære hinanden, hvordan vi tager hånd om de ting, der er vigtige for os.